Har vi det godt? Det var godt. Har du et spørgsmål? Hvad er det fedeste, I har oplevet? For mit vedkommende, jeg elskede, da vi var nede og trek med gorillaer i Uganda, eller togturen i Mauretanien, eller de der trapper på Hawaii, det var ikke huske dem, hvor vi besteg de der trapper. Det var virkelig en fed ting. Jamen, jeg er enig. Han tog dem alle sammen. Simpelthen. Det er 3 gode ting. Hvad er det ulækreste mad, vi har spist, Morten? En gang spiste jeg en hønsefod. Altså, og så er der sådan 3 ben, og så da jeg fik den ind i munden, så faldt neglen af. Og så havde jeg sådan en hønsenegl i munden. Du sagde, den sad fast mellem dine tænder i en uge. Nej, det gjorde den så ikke, men... Nej, det var sådan nogle hønsefødder, det var ikke... Nå ja, det er fordi, vi var ude at besøge nogen i Hongkong. Vi var 4 ude at spise, de havde bestilt 3 hønsefødder, de elskede dem. De spiste hver en hønsefødder, og så en tilbage og sagde, mamma, I skal også hønsefødder. Og så skulle han jo spise den sidste. Så ja. Hvad er det bedste mad, vi har spist? Klar. Butter chicken. Ja. Og en lille sjov tillægshistorie her til, det var, inden vi gik på scenen, så skulle vi faktisk have haft noget mad, der var bestilt her til Bremen til kl. 18. Men maden kom ikke, så vi fik ikke noget at spise siden frokost. Og nu står det ude bagved i sådan en boks og bliver holdt klar og har stået der i 3 timer. Vi har ikke fået noget at spise siden frokost, eller mamma, jeg skal spise. Mamma, jeg kan ikke spise. Men ellers vil jeg også sige, sådan nede i Italien, sådan en italiensk pizza, eller bare al mad i Italien, det er virkelig godt. Ja, det er det. Pasta og... Det er lækkert. Tusind tak for spørgsmålet. Det var det sidste. Må jeg få en high five?